Videokameraet HV30 Full HD har arvet alle fordelene fra Canons prisvindende HV20 og enestående 1080i video i high definition. Den overlegne kvalitet i Canon HD-video er baseret på Canon HD-kamerasystem med en kombination af 3 unikke teknologier. Ægte Canon HD-videoobjektiv, en 2,96 megapixel Canon Full HD CMOS-sensor og den kraftfulde Digit DV2-processor. Fokusering foregår hurtigt og knivskarpt takket være Instant Autofocus. Et unikt hybridsystem, som giver den ekstreme præcision HD-optagelse kræver. HD-videoobjektivet i HV30 har 10 gange optisk zoom og er specielt udviklet til det krævende HD-format. Super Range optisk billedstabilisering kompenserer for HD-forstørrelsen af kamerarystelserne. Den avancerede tilbehørsko giver HV30 et bredt udvalg af tilslutningsmuligheder og kan tilpasses enhver optagesituation. Manuel lydkontrol finjusterer lydsporet. Optagelserne overvåges på HV30's 2,7 tommer store multivinkel Vivid LCD-skærm, der kan drejes og har en 135 grader bred betragtningsvinkel. Din indre filminstruktør vil glædes over, at HV30 har ægte 25p optagefunktion, en mulighed for at producere video med udseende og præg som i de rigtige film.